come with me before Daddy gets home. Velkommen i kassen med David Bjerre. Så har vi fat i Ty West splatterfilmen X fra 2022. This kid I picked up from the university can put it together like he says. Our days of struggling may soon be over. We do even half the numbers that Debbie does Dallas, and I'm out of the red for good. Hell, let's make a picture a week then. Patience, darling. I've been being patient my whole life. Well, that's the thing about being patient. I need to be famous, Wayne. Mm-hmm. I'm ready for the high life. I'm sick and tired of never getting what I want. Well, you help me keep those jokers in line out there. I'll make sure you get everything your heart desires. You better have. I don't worry no more, Wayne. I deserve nice things. I have cosmopolitan taste. Don't I know it? I mean it. I want the whole world to know my name. Like Linda Carter or some shit. Hey, everyone with a pulse is gonna lust after a piece of Maxine Minx once they see what you can do. You know why? Why? Because you got that X factor. Flashback til 1979. En på mange måder mere uskyldig tid. 80'ernes overforbrug er ikke gået i gang endnu, og Vietnamkrigen er i bagspejlet, og fremtiden ser lysende ud. Jamen dog. Vi er i Houston, Texas, og her er et lille filmhold blevet samlet for at lave en pornofilm. The Farmer's Daughter hedder den, opfindsom nok. Og det her, den her lille film, den her pornofilm, den skal altså blive deres store gennembrud, det her hold. Altså specielt produceren Wayne Gilroy, han, altså det her, det skal virkelig være filmen, der scorer kassen for ham nu. Han har været igennem masse problemer, nu er det nu, nu skal det være nu. Og stjernen i filmen, som også er hans kæreste, Maxime, hun er opsat på at blive berømt, og det her, det skal blive hendes gennembrud, det vil hun gerne have. Så, ja ja, der står meget på spil. For at få den autentiske location-følelse i den her, som jo altså hedder The Farmer's Daughter, så har det her pornofilmhold altså lejet sig ind på en gård ude på Birdlandet et sted. Og igen, vi er midt i Texas. Det er også derfor, de naturligvis ikke har nævnt, at det er en beskidt film, der skal optages her. De har bare lavet, som om de kommer forbi og skal, ja, tilbringe nogle dage der. Så sådan er det. Og den gamle sure mand, der ligesom styrer det her sted, den her gård, hvor de har lejet sig ind på, han er naturligvis mistænksom over for de her byfolk, der sådan kommer anstigende, men de bliver ikke desto mindre alligevel indlogeret i et baghus på hans grund, og kort tid efter, så går de simpelthen i gang med at optage deres lille mesterværk. Men det ligger jo naturligvis i luften, at på et eller andet tidspunkt, så bliver det her filmhold nok opdaget. Og det vil formodentlig ikke gå stille for sig, når de bliver opdaget helt præcis, hvad det er, de render og laver på den her gård. Men der er ingen fra det her filmhold, der i deres vildeste fantasi kan forestille sig den grusomme skæbne, der rent faktisk venter på dem meget snart. Amen altså, det er simpelthen historien i X, filmen der bare hedder X. Og den her film er simpelthen skrevet og instrueret af Ty West. Og det var ham, der lavede The House of the Devil i tidens morgen, og så lavede han også The Innkeepers. Og indimellem det fik han også plads til Cabin Fever 2, som jeg ikke ved, om der rigtig var nogen, der snakkede specielt godt om, men House of the Devil og Innkeepers var sådan relativt populære. Så har han lavet segmenter af nogle af de her antologifilm, sådan VHS og The ABCs of Death, men det er rent faktisk ikke så mange spillefilm, han har lavet, når alt kommer til alt. Han lavede The Sacrament i 2013, som jeg må indrømme, jeg ikke kender, og så lavede han den her western-agtige In the Valley of Violence fra 2016, og så har han ikke lavet noget spillefilm mellem den i 2016 og så den her X. I mellemtiden har han så gået og lavet en masse tv-serier, den kære Ty West, og det er en hel masse tv-serier, jeg aldrig nogensinde har hørt noget om. Altså The Passage, Chambers, Soundtrack, Them,
aner ikke, hvad det er, må jeg tilstå. Men han har altså også lavet enkelte episoder af nogle tv-serier, der er lidt mere kendte, sådan The Wayward Pines og Outcast og The Exorcist, da den stadigvæk kørte. Så det, men altså Ty West er jo ikke den mest sådan, kæmpe horrorinstruktør der i verden, der findes. Samlet set før denne her film, der har alle hans biograffilm i USA, altså i amerikanske biografer samlet, har alle hans biograffilm indtjent $400,000. Så ja, det er nok mere på hjemmevideomarkedet, at hans type film sælger, og det vil denne her X sikkert nok også gøre, men so be it. Lad os lige kigge videre på rollelisten, hovedrollen som pornostjernen, hovedrolleindhaveren i den her The Farmer's Daughter, Maxine. Der har vi altså Mia Goth, og hende vil man muligvis have set i Nymphomaniac Volume 2. Hun er med i A Cure for Wellness, som jeg jo altså har anmeldt her i kassen. Jeg kan ikke erindre, at jeg så hende i den. Fair nok. Hun er med i Marrowbone fra 2017, og Suspiria remaket fra 2018, og den der hedder Mayday fra 2021. Så hun har et meget spøjst ansigt, og jeg føler, at jeg burde have set hende i et eller andet, men det er altså åbenbart kun at Cure for Wellness, jeg reelt har set. Sådan er det. Så har vi de andre piger sådan på holdet, om jeg så må sige. Vi har det, der er lydpigen, eller boomerpigen, Lorraine, bliver spillet af Jenna Ortega, som har været med i The Babysitter, Killer Queen og Scream 2022-udgaven, og er med i Studio 666, som med Foo Fighters, som også er fra 2022. Så har vi som Bobby Lynn, der er så nummer to stjerne, pornostjerne i filmen. Der har vi Brittany Snow, som jo har haft i kassen før i forbindelse med sådan noget som Bushwick og Hangman. Og så var hun i tidens morgen, så faldt vi jo for hende i American Dreams tv-serien Way Back When. Og hun har også været med i Pitch Perfect 3. Så det er Brittany Snow. Som den mandlige pornostjerne Jackson, der har vi Kid Cudi, som jo åbenbart en anden sanger eller rapper, eller hvad fanden han nu er. Han var også med i Don't Look Up, så ham har vi også haft i kassen før. Så har vi Wayne Gilroy, der jo altså er produceren på filmen, den sådan lidt ældre blandt holdet, bliver spillet af Martin Henderson, som man måske vil huske fra sådan noget som The Ring fra 2002, altså den første amerikanske remake, der blev lavet. Han er med, han har spillet hovedrollen i Torque, så vil ligesom sådan den der Fast and Furious-agtige film på motorcykler fra 2004, og med Smoking Aces, og så har han lavet tonsvis af tv-serier, Martin Henderson, blandt andet Grey's Anatomy og sådan noget, den stil der. Så det som RJ, der er fotografen og instruktøren på den her film, der har vi Owen Campbell, og ham har vi rent faktisk haft i kassen før, for det var ham, der spillede hovedrollen i Super Dark Times. Den her ungdomsgyser thriller ting, der også var super cool. Og så har han også været med i sådan noget som The Misconduct of Cameron Post, den her gay conversion film, som jeg desværre ikke har fanget. Derudover så møder vi Steven Ure, jeg ved ikke, hvordan man siger det, som Howard, der er altså den her gamle mand, der er på det her sted, og han har været med i sådan noget som Mortal Engines, så igen, han har været i kassen før, og så har han været med i Hobbit-filmene, et par af dem, og Lord of the Rings-filmene. Han er jo altså fra New Zealand, og filmen er skudt på New Zealand, det er derfor, man har sådan nogle lokale talentfolk med. Sådan er det. Det er sådan umiddelbart rollelisten her i X. I don't think I like you, Wayne. In fact, I don't much like the looks of none of y'all, and my wife is next door, so I would appreciate a little discretion. Well, I'll give you my word. You won't even know we're here. That was some stellar negotiating. You really do have a knack for business. You keep John Towhead, I'll pull you off the main stage for a month. Oh, but then, honey, you won't make no money neither. Or could you just stand there and them talk about us like that? Oh, calm down. Ain't no need to harsh the mellow. It's harmless. He's just old. His peck ain't probably been harsh since before you were born. I'd hate people like us then, too. He don't know what we're doing, does he? So, Church Mouse, you do speak. No, he sure doesn't.
det er jo ikke fordi, der er sådan skide meget originalt ved X som udgangspunkt i hvert fald. Men det er måske i virkeligheden også lidt af pointen, fordi det her, det virker som om, det er bevidst lavet som en old school film. Altså man vil tilbage til de gamle klassiske slasher-film, sådan throwback-stemning. Altså det er umuligt ikke at tænke på The Texas Chainsaw Massacre, når man ser den her film. Altså originalen fra 1974, ikke diverse remakes, selvom nogle af dem er okay. Altså, så er der det seneste fra 2022, der er absolut afskyeligt, men det er noget helt andet. Men vi tænker tilbage på 70'er-udgaven af Texas Chainsaw, og det er lidt spøjst, at man ikke har skudt denne her film X, sådan så den ligner en gammeldags 35mm-film. Man har skudt den digitalt, og man har valgt ikke at lave sådan et 70'er fake 35mm look, det har man ikke gjort. Men bortset fra det, så er hele stemningen omkring filmen lukket og designet, det er super 70'er-agtigt. Og man bruger ovenkøbet sådan zoom og wipes sådan hen over billedet undervejs, hvilket også er med til at give filmen sådan et gammeldags stemning. Overordnet set, så kører plottet sådan relativt snor lige ud af vejen, uden de store overraskelser, men hermed ikke sagt, at filmen ikke har nogle gode ting op i ærmet, noget guf at bøde på, for det har den rent faktisk. Først og fremmest, så er det er sjovt at følge det her lille filmhold, der skal ud og lave den her pornofilm, The Farmer's Daughter. Det er ikke bare sådan den sædvanlige gruppe af teenager, der er på sightseeing eller sådan noget den stil. Eller det klassiske setup med, at der er nogen, der kører ned ad den forkerte vej og havner i det forkerte sted, eller går gennem den forkerte skov eller sådan noget. Nej, de her folk, som er i den her film, de har bevidst opsøgt det her miljø, den her gård i Texas, fordi de skal bruge det til deres film. Og de ved, at de er ude, hvor de ikke burde være. Altså, de har trådt over grænsen, fordi de havde naturligvis aldrig fået lov til at leje det her hus, hvis de havde indrømmet, at de skulle bruge det til en pornofilm. Så de har løjet, og nu er de altså i en situation, hvor det gælder om at få optaget den her film, inden de bliver opdaget. så filmen altså det er et godt udgangspunkt for den her film at starte med. Den starter på en fed måde, og derudover så giver X sig altså god tid til at etablere de her karakterer, vi møder i filmen. Det er filmhold. Vi lærer folkene på det her lille filmhold rimelig godt at kende undervejs, og det føles aldrig som om rollelisten er fyldt op med folk, der bare skal slås ihjel. Altså alle, der er med i den her film, er sådan rimelig essentielle, og der er ikke nogen, der sådan bare føles som om, de er med, ja, igen for at skulle blive slået ihjel. Så det selvfølgelig også betyder, at man har ikke lyst til at slippe nogen af dem, fordi det er gode karakterer og sådan noget. Og jeg synes, det er værd at bemærke, at der går en rumtid, før vi rent faktisk går i gang med, ja, de myrderier, der naturligvis starter på et tidspunkt. Så i den tid, der tilbringer vi altså bare filmen sammen med det her filmhold og de her karakterer og lærer dem at kende og sådan noget. Og naturligvis så i den tid, vi er sammen med dem, så bruger de tiden på at skyde en super nordisk pornofilm, så de hjælper selvfølgelig på at holde interessen fanget, og X holder sig ikke tilbage som sådan, når vi ser de her pornooptagelser inden for en R-rated films rammer naturligvis, fordi filmen i sig selv er jo ikke X-rated, så det er jo ikke decideret porno, vi ser, men altså, der er masser af nudity og sådan noget, hvis det er det, man er ude efter, så det er jo fint nok. Men det, jeg synes er mest overraskende ved de her indledende faser, eller store portioner af starten af filmen her, det jeg synes er mest overraskende, det er, at der rent faktisk udvikler sig noget sådan interessant drama blandt de her karakterer. I forbindelse med produktionen af den her film, der kommer der nogle ting på banen, som gør, at der kommer lidt mere ægte drama ind i historien, end jeg synes, man egentlig er vant til i den her type film. Det er tit sådan noget mere banalt med, der er nogen, der er forelsket nogen, eller sådan et eller andet åndssvagt. Altså, der er aldrig sådan et rigtig ordentligt drama. Det synes jeg egentlig, der er her, og det fungerer meget godt. Og der er ovenkøbet et moment i den her film, der sådan er, ja, nærmest decideret rørende, fordi det er sådan altså drama-moment, der rent faktisk virker godt. Og det igen, det synes jeg er en lille smule usædvanligt. Så
Men undervejs i alt det her opbyggelsen af karaktererne, det her drama, der faktisk fungerer, og den ventetiden, mens, indtil der kommer noget rigtig slasher-halløj på banen, i perioden op til det sker, jamen, så får X-ren faktisk også opbygget sådan en stille og rolig, ubehagelig stemning. Filmen leverer en række sådan, ubehagelige momenter undervejs, der gjorde, at jeg blev sådan mere og mere urolig for, hvad den nu kunne finde på. For det er jo ligesom om, den lavede sådan små eksplosioner af ting, der sådan overraskede her og der. Og jeg må indrømme, at jeg sådan rykkede længere og længere ud på kanten af sofaen undervejs, fordi jeg synes faktisk, der var sådan en god, ubehagelig stemning i filmen undervejs. Og så er der også nogle gode chok og sådan nogle eksplosioner af vold undervejs i filmen. Men selvom man sådan ofte kan regne ud, hvad det er, der kommer til at ske. Okay, nu den her person trådte ind i et rum, så bliver din sgu nok slået ihjel lige om lidt. Selvom man godt kan regne det ud, så synes jeg alligevel, filmen formår at chokere nogle steder. Specielt fordi tingene ofte sker super hurtigt. Altså det er ikke det her langtrukne, personen går hen i rummet og bla bla bla. Det er bare sådan noget, slabam, pludselig sker der et eller andet. Wow, man har nærmest dårligt noget at tænke tanken for, hvad der vil ske her. Så sker det, og det giver nogle gode chok-effekter, og igen hjælper til den her stemning, der bliver bygget op undervejs. Og synes jeg også, det er sjovt, at filmen leger lidt med fordommene undervejs i sådan en slasher-gyserfilm her, den her type, fordi vi har jo den her klassiske idé om, at det her med, hvis man har sex i en gyserfilm, jamen så dør man. Det kender vi jo alle sammen fra Scream og fra de film, den Scream rent faktisk refererer til. Men fidusen er, her har alle jo næsten sex, altså fordi vi er midt i at optage en pornofilm, så det er nærmest normaliseret og bagatelliseret det at have sex i filmen. Så det er faktisk de karakterer, der ikke har sex, der sådan undervejs må forsvare deres synspunkt, fordi der optages en pornofilm, så alle har sex. Det er en meget sjov måde at vende op og ned på de her sædvanlige slasherfilm-fordomme. Det kan jeg skide godt lide. Og noget, der også hjælper filmen undervejs i denne her opbygning af stemningen, og når vi bevæger os mod blodbadet, så det er meget svært at gennemskue, hvad det er, der kommer til at gå galt i den her film. Fordi normalt i sådan en film her, hvor vi har byfolk versus landfolk, så ved vi jo på et eller andet tidspunkt, så bliver landfolkene bunderøvende, der de går amok, og så får de fat i en økse eller sådan noget, og så går de amok på de her stakkels byfolk undervejs. Det er altså meget fint, men i den her film, der er der jo altså kun det her pornofilmhold, og så det her, den her gamle mand, og så hans gamle kone, som er til stede. Altså, og den her gamle mand, han kan nærmest dårligt gå hen over sin egen mark, uden at miste vejret, og hans gamle kone kommer ikke ud af sit værelse op i huset. Så hvor er det, truslen kommer til at komme fra i den her film? Det er sådan ikke umiddelbart lige tydeligt til at starte med i hvert fald. Og alle de her ting, jeg har nævnt her, opbygning, stemning og den måde, filmen opfører sig på, alt det er altså med til at gøre X til en rimelig effektiv filmoplevelse. Det må jeg sgu godt nok indrømme. Men bare lige for en god ordens skyld, der er altså også nogle små minuser undervejs i filmen. Jeg synes, der er en del løse tråde undervejs. Egentlig er det bare sådan små momenter her og der, men det er bare sådan, der er en masse ting, hvor man tænker, det er en smule underligt, at der ikke bliver fulgt op på det der og på det der og sådan noget. Der er en masse ting, som film ikke får så meget ud af, som man egentlig skulle tro grundet setupet og... Så er der også nogle andre lidt større ting, som jeg ikke vil spoile her, som jeg undrer mig lidt over. Og så er der også sådan noget ting, som at Ty West, han undervejs forsøger at være lidt for smart med at lave sådan noget krydsklipning. Sådan noget aggressiv krydsklipning mellem to scener, der ikke rigtig har en ordentlig effekt, synes jeg. Og så er der også en lidt unødvendig rammehistorie på X, der bliver brugt overraskende lidt, og den her rammehistorie betyder så, at vi har en start, der sådan lover lidt for meget i forhold til, hvad filmen reelt kan holde. Så det er sådan en lille smule underligt, men altså, Alan Lee, det er relativt små skønhedsfejl, synes jeg, på en ret effektiv film. Men jeg synes bare lige, det skal med. Der er sådan små skønhedsfejl undervejs her i X. Det er meget sjovt, fordi
Jeg havde rent faktisk Ty West's The Innkeepers så meget, at jeg ikke har set en eneste af hans film siden, og det var altså fra 2011. Så det var en lille smule overraskende for mig, da jeg så først traileren til X, og den rent faktisk fangede min interesse, og så når jeg så endelig kaster mig over filmen her, så viser den sig at være forfærdeligt underholdende rent faktisk. Og igen, det er ikke fordi X byder på en super original og revolutionerende historie, men det er lige ved, det at den ikke er revolutionerende, det er næsten revolutionerende i sig selv, fordi X er en behagelig film at se, altså forstået på den rigtige måde. Fordi det er super fedt, at der ikke er de her popsmarte referencer til andre gyserfilm hele tiden undervejs. Altså, det tætteste, vi kommer på, er en reference til Psycho, som jo altså immer væk er fra 1960, undervejs i filmen. Men der er ikke hele tiden det her sådan irriterende, moderne, selvrefererende metaniveau i filmen, som jeg føler, der er i ret mange gyser efterhånden. Og det gør X til en behagelig film at se på. Og åbenbart så optog Ty West og det her filmhold, som han havde, som har hjulpet ham til at lave den her film, de optog endnu en film, mens de var på location i New Zealand. Fordi de var jo altså midt i den her coronaepidemi, da de optog X, og landet var i lockdown, og der blev ikke produceret så mange andre film, så filmholdet var tilgængeligt og sådan noget. Så de har simpelthen optaget, da de lavede X, der har de også optaget en prequel til filmen her, som kommer til at hedde Pearl, og åbenbart kommer senere i 2022. Der er ikke så forfærdeligt mange detaljer på den endnu. Og den glæder jeg mig til at se. Så ikke nok med, at jeg rent faktisk har set min første Ty West film siden 2011. Nu glæder jeg mig også til hans næste film. Altså, hvad fanden sker der? Det er det niveau, vi er på her i X. Alt det kan vi give X æren for. Det synes jeg er meget fascinerende. Jeg har ingen gang tænkt mig at brokke mig over, at filmen har en et bogstavs titel. Så miraklernes tid er åbenbart ikke forbi, for hvis jeg ikke brokker mig over det i en film, så ved man, den kan et eller andet. X har haft premiere i danske biografer, og så er den ude på nogle VOD-platformer, og så kommer den på fysiske skiver i slutningen af maj i USA. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnede. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.